så er det fandme jul igen, og det betyder også, at det er konkurrencetid de næste 4 søndage. Meget kort, I skal ind og finde den her lækre, frække julenisse inde på hjemmesiden. Men resten af, reglerne for konkurrencen kan I finde på Facebook-opslaget. Og ellers vil dagens adventskalender, eller hvad fanden vi nu skal kalde det, handle om Riesling Buntsandstein fra Benedikt Baltes. Et af mine bud på en lækker julevin. En vin, der... Ja, en hvidvin, men... dermed også i mine øjne måske et endnu mere oplagt bud til julemaden frem for det her tit meget tunge, meget søde, meget klistrede og alkoholiske vine, mange tror, de skal bruge. Vælg i stedet noget lækker, kølig og syrerig, stringent hvid eller rød. Som den her for eksempel, en Riesling, der ikke som sådan er super frugtig, men i stedet meget... sådan præcis og syrerig, frisk og elegant, hvilket gør den langt mere interessant til den her tunge julemad. Så det er mit bud. Der kommer 4 bud, nej 3 bud mere må det være. Og det hele samler jeg i en julekasse, som det er muligt at købe inden jul også. Men god jagt. Se om I kan finde den her tosse herinde på hjemmesiden, og så held og lykke med det, og rigtig god første søndag i advent til jer. Hej.